han er så ked af, fordi han synes, det er træls, at han ikke kan nå at følge med de andre. Har I nogensinde prøvet det, at I ikke kan følge med venner, når det er træls? Ja, så bliver man det. Men nu var der sket noget, fordi alle stenene på bjerget gjorde altså falde ned på vejen. Nu blev de sure. Nej, nu blev de kede af det. Nej, de tænker lige, hvad pokker skete der lige der? Nu kan vi jo ikke komme forbi. Og vi er altså ikke store nok til at fjerne sådan nogle store sten. Kan I se? Stenene, de var heller ikke helt tilfredse med at falde ned på vejen. De ser lidt... De ser også sådan Sten, de kan ikke være på vej. Ja. Sten, de kan ikke have røg. Det er kun